Good morning, team family. Jeg skal ud og lave et roadtrip sammen med vores borgmester i dag, hvor jeg skal filme det hele. Tasken den er pakket, og nu skal jeg afsted, og klokken den er 6:30. Så er vi her. Yes. And fuck with rappers. Give me 30 minutes and I'll make it happen. Forget the bullshit, polish off a bottle, stumble into classes. Teachers mad as fuck, fuck it. They know I'm far above average, I'ma smoke it up. But klokken den er 2 nu, og jeg har mega travlt i dag. Den her opgave, den er bare så nice. Vi møder bare de vildeste mennesker, og jeg ved næsten ikke engang, hvad jeg skal sige. Afterwards, cause I'ma pass it up to all my pacifists. Pacific Ocean breeze, smoke a Z and take a lift like rockets. Okay, sådan helt kort fortalt, så handler det om givisme. Hvad fanden betyder givisme? Altså sådan helt simpelt, så handler det om at give noget, og ikke forvente at få noget igen. Og det er en opgave og egentlig et koncept, som jeg er blevet bedt om at fortælle en historie om. Og det er derfor, jeg er med her på den her tur i dag. Og det er altså mega inspirerende, som I helt vildt. Vi er ude og høre de vildeste historier, og de kommer med i den her film, som jeg skal producere for Jonas og borgmester. Mega svedigt. Too many nights to pass to realize, truly lies nothing. I used to place you over any day in the world can never hear me till you tell me that you're wasting time, stop fronting. Let's talk of something better, yeah, let's never speak about what this love is. Damn spirits, can I feel the rainy days. Grunden til, at vi er lige præcis her på den her Rema 1000, det er fordi, at Rema her, de har gjort en masse for de demente i lokalområdet. Og så har vi jo snakket med dem. Det er bare mega spændende. Hold nu kæft. Hej team, jeg lige tjekket ind på hotel efter den mest crazy best day i dag, og jeg kan godt mærke nu, at jeg var vågen i et døgn i går, fuldstændig hjernedødt. Nu skal jeg simpelthen bare, jeg er simpelthen nødt til at bare lige få slappet lidt af. Esben han kommer også her lige om lidt, og klokken den er 8:30 om aftenen. That you're wasting time, stop fronting. Let's talk of something better. Yeah, let's never speak about what this love is. Damp spirits, can I feel the rainy days or the weather? Underneath the sunshine, feeling shaded that we not together. Hvor er du henne? Lige ude foran. Okay, jamen jeg kommer lige ned. Nu kommer Esben. Wow, jeg har lige redigeret vlog, og det er jeg er helt fuldstændig Monday i mit hoved. Og så er Esben kommet. Hvad så, bro? Folk de siger, at du er genert og kigger ned i din telefon hele tiden. Skal vi ned og spise? Så er Jensens pækhus. Skal vi på... Hvad sagde du? Kaldte du lige for Jensens pækhus? Ej... Nu skal vi bare ned og have noget mamme, og så skal jeg op og bare sidde og kigge på min oplader til min 5D, så jeg kan få ladet alle batterierne op til i morgen, når vi skal ud og filme. For det blev lige bestemt her i eftermiddags, at jeg skal videre med i morgen til Bornholm over til folkemødet og filme. Så der bliver bare mega stress på, så jeg skal fra det her hotel i morgen klokken 6, der er bilen hernede, så det vil sige, at jeg skal op sådan et eller andet 5:30 eller klokken 5. Det bliver jo mere stramt. Skal vi hente food, Esben? Ja. Det er egentlig en lille smule crazy at tænke på, at jeg kom hjem til Aarhus i går klokken 4:30 eller sådan noget, og 12 timer efter, der er jeg på arbejde igen, og nu klokken 9:20 om aftenen, og jeg har sovet i 5 timer i alt, siden jeg kom hjem til Danmark. Selvom det er mega nasty, så er det også bare mega fedt. Smid dig mod vinduet. Go. Nej, jeg ved ikke, hvor toilettet det er henne. Der er ikke toilet på værelserne, team. Det er fucking mærkeligt der. WC og dusch. Åh, fedt nok.
Det her værelse, det koster 1800 kroner, Esben. Det koster... Wow, shit. 1800 kroner. Der er ikke toilet og bad på værelset. What the fuck? 1800? Nigga gonna stay real cool, calm, collective. I'm money from the line, you can check it. Stick to my soil like a bitch, fuck. Jeg har ikke kigget på inde på booking.com andet end jeg bare skulle have et hotel. Alle hoteller i hele København er booket i dag. Og så siger Esben til mig, hey, hvad var det lige sagde? Skal der to stjerner? 2 stjerner, 1800. Nu skal jeg lige høre dig, Esben. Er det her stripklubben? Eller er det der stripklubben? Kiwi House. Vietnamese buffet. Det kan betyde mange ting. Well, then at least I tried. Blue skies, white puffy clouds around us. Ej. Jeg er sådan helt forpustet, at jeg spiste det der lortemad der. Det var sådan... Ej, jeg vil ikke kalde det lortemad. Jeg vil bare kalde det virkelig, virkelig gennemsnitlig mad. Fy for satan. Hvad du siger, vi lige kommet hjem. Hvad siger du, der sker nede i den lejlighed der? Læg en på ryggen på et spisebord og får plukket sin øjenbryn i sin kære. Team. Ej, det er bare godt. Og kom under dynen nu. Klokken den er 11:45. Og jeg skal op i morgen klokken 5 igen, for at jeg skal ud af døren. Så jeg vil bare sige tak, fordi jeg har set en fragmenteret vlog om, hvad der er sket i mit bedsliv. Nu i morgen, der skal jeg til Bornholm sammen med borgmesteren og Jonas Pindhund. I må google Pindhund, det kan jeg simpelthen ikke forklare. Og vi skal over og filme lidt derovre. Det bliver rigtig shit i vejr. Jeg har ikke regntøj med. Jeg har en t-shirt med, et par shorts, et par underbukser, et par sokker og intet til at holde shit vejr ude. Så det bliver rigtig spændende i morgen. Og så flyver jeg hjem fra Bornholm til Kastrup og så toget tilbage til Aarhus. Og så skal jeg holde fri. Damn. Shit. Sip the juice with my pinky up. Like Pop said, real niggas never. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause